jeg kan huske, da du lavede En gang Strømer. Der lå det et eller andet sted i kort, hvor man tænkte, okay, ham der Jens Arnsen, han bliver den nye actionhelt. Han bliver vores Mads Mikkelsen, som er meget oppe i tiden i dag. Den lå ligesom lige til højre benet for dig dengang. Og jeg er overbevist om, at du sikkert fik tilbudt mange roller i den stil. Ja, det gjorde du. Men havde du allerede inden da besluttet dig for, jamen jeg laver de roller, jeg har lyst til, som jeg mener? Ja? Ja, fordi jeg synes, at det må... Jeg er ikke så heldig, at selvfølgelig kan du ikke lave en reklame med Speak for et eller andet. Så kan du vælge, hvad det er, du reklamerer for. Og som der skal også mad på brød, som nogen siger. Men jeg synes ikke, det er rigtigt, at det, så må man også sige, jeg synes, man må feje for sin egen dør og sige, jeg tror også, der er noget andet. Jeg duer ikke til noget, der er noget lort. Hvis du får mig, jeg skal være inde i en scene og spille, og Jens, vi skal have nogle flere, og jeg synes, det er en lortescene. Jeg synes, det kan fortælle noget om mennesker. Jeg synes, det er der skrevet lige i går aftes og rigtig dårligt. Altså, jeg bliver rædselsfuld af, hvad jeg gør. Og jeg gider ikke at se mig selv rædselsfuld. Jeg gider ikke at se mig selv bidragende, eller prøve at have det fedt med skønne kollegaer, som man ligesom, det kalder man jo arbejde, man prøver at få en scene god, eller så det rører publikum. Noget, der er interessant, synes jeg, det er ofte, når man har det for sjovt på sættet, altså det vil sige, det hvor kameraerne er, okay, hvor er det sjovt, det er der lavet det, altså, du er skidegod, Jens, og 83, det er tegn på, det her, det er rigtig dårligt. Vi havde en fest, men prøv lige at hvordan publikum, der altså, man føler sig ikke med i festen. Så det bedste, du kan sige om skuespilleri og en god instruktør og andet, det er, at du har fornemmelsen af, at det, de laver. Jeg er jo ikke en karakter. Jeg er jo ikke hverken politimand eller Jørgen Olsen eller hvad den er. Men det er, og det ved man godt, men at jeg giver mig over til det for at give en fortælling til publikum. Det kan publikum godt mærke. Er der nogen bagved? Eller handler det bare om, at vi skal score likes? En fortælling er for nogen, og det synes jeg er et krav, som for mit vedkommende har. Altså det synes jeg næsten må være som lægeløftet. Jeg skal da ikke være skuespiller, bare fordi så skal jeg spille alt. Der er en rolle. Det er grusomt. Undskyld, hvis jeg outer nogle unge mennesker. Jeg elsker unge mennesker, og jeg har ikke gjort andet beskæftiget mig. Ikke mindst med skuespilleri med mange. Men fordi jeg står instruktør, foreninger og producentforeninger og forskellige steder, så får jeg en masse mails ind med håbefulde unge mennesker. Og det er jo nok sødt, men det er ikke så sødt, at du så ser det. For det er en masse fremsendelser, hvor det unge mennesker har været inde til frisør og få her mørk, og jeg har også mit dagslys, og nu er lidt med siden, og nu er jeg også latino, og nu er jeg på et eller andet. Og det er piger og drenge, og de har været solbrune og bum, og de har været til kursus 1, 2, 3, 4. Og det er samme brev, de skriver til alle instruktører i landet. Hej, jeg hedder Ulrikke, eller jeg hedder Mads, og jeg har altid drømt om skuespil, og jeg tror, jeg har noget i mig, og det siger min folkeskolelærer også. Og så er der bilag fra fritidshjemmet. Ulrikke er virkelig en fantastisk dramateam og sådan. Det er kun narcissistisk. Jeg har fået 2 breve, jeg er 60 år. Jeg har fået 2 breve fra et ung menneske, som sagde, goddag, undskyld, jeg skriver til dig, men jeg har faktisk set din film, og den rørte mig rigtig meget. Jeg ved slet ikke, om jeg er god eller sådan noget, men jeg synes, hvis man nogensinde kunne komme til at lave noget sammen med dig, hvem er det, jeg kommer til at holde møde med? Og senere har du så også mødt dem i nogle sammenhænge. Så jeg synes, det er forfærdeligt, at vi faktisk tjener penge på unge mennesker. For vi får at vide den rigtige måde at være star på, og message acting og kurset. Altså, det er ikke særlig svært at være skuespiller. Det handler om empati, og så nogle få teknikker på knipsereplikker eller moments og sådan. Altså det er ikke svært. Jeg har skrevet en bog om skuespilteknikker, fordi jeg synes, det er for mystisk og kompliceret. Så skal du øve dig og træne dig, så kan du sgu også som studievært og dig, som kører der med 4 kameraer og kører hele det her. Altså, men måske er det, som vi også har talt om, måske er det netop ikke ved at stå ved bassinkanten og forestille sig, er jeg en god skuespiller, du er som studievært, eller er en god nok fotograf, og må det ligger i mig, er det mine gener, har det været altså, måske skal du ikke forestille dig så meget på sindkantet, men sige, nu prøver jeg, nu kaster jeg mig ud, og det gik helvede til, og firmaet gik konkurs. men måske lærer du af at afprøve. Og det synes jeg er sundt. Så derfor har jeg ikke synes det var vigtigt at tage imod roller. Jeg tror, det bedste brev, jeg nogensinde skrev,
Der var jeg en ung mand, hvor jeg lige var kommet ud på skuespillerskolen ved Aarhus Teater, 19 eller 20. Og så fik jeg sådan, fordi jeg var medlem af noget, der hed PFA, eller Dansk Skuespillerforbund, fik sådan en lang seddel, om jeg skal skrive under, hvilke dage jeg havde arbejde på, og skulle finde ud af at sætte ind. Og så tænkte jeg, kæft, hvor tager det lang tid at udfylde det? Så ellers får du ikke dagpenge i den periode, hvor du ikke... Så tænkte jeg, hvad er det for en hund, du fodrer? Er det den, som er bange, for det kan gå helt galt, så får jeg ikke noget job? Eller er det den, som ser muligheder? Og så skrev jeg, kære PFA, eller hvad det var, jeg var medlem af, tusind tak for, at I findes. Jeg håber, der er rigtig mange, der bruger jer. Men jeg vil nu gerne melde ud. Jeg vil gerne være B-medlem, men jeg skal slet ikke komme til at bruge jer nogensinde. Og det at sige, jeg skal selv finde ud af at få nogle kroner i kassen, så må jeg gøre noget, som jeg synes er lødigt at få det ud af. Jeg er kunstner, i stedet for, og så bliver det en rolle, for der er nogen, der ser mig. Jeg tror, det er helt forkert. Jeg vil godt tænke mig at gå lidt tilbage, Jens. Memory lane. Og så kan vi komme tilbage hertil lidt senere. Mm. For hvad er det, der gør, at du vælger at blive skuespiller? Musik. Helt sikkert, at... jeg har sunget. Jeg har sunget i det, der hedder Rattedrengkor, som ikke findes mere. Det er en meget, meget stor oplevelse at stå en hel masse 70 drenge og står i en stor katedral i Edinburgh i Skotland. Edinburgh. Og høre sådan en hel masse stemmer, der rammer et fælles tredje. Og opleve det er en stor oplevelse, når du er 8. Så det at være optaget af det fælles tredje, hvad er det for et stykke musik? Hvad er det for en historie? Hvad er det for en fortælling? Det har været, jeg tror jeg var 9 eller var jeg 7, eller så jeg var teaterdirektør videre, hvor jeg kommer fra. Jeg fik jo alle de andre til at spille alt muligt, og var sikkert forfærdelig. Men så jeg har jo kostet rundt med alle mulige folk for at lave teaterforestillinger, siden jeg var lille mulig. Så jeg har taget det rimelig alvorligt. Jeg fandt sådan et sted, og sådan tidligt jeg har skrevet, hvor man kan se sådan et barneskrift, hvor jeg skrev, når en anden bliver stor, så kommer jeg til at lede en masse mennesker. Det skrev jeg som 7-årig. Det hedder man da uforskammet selvværd. Men det var måske også inden min familie begyndte at gå. Det gik ikke så godt med min mor drak, og min far blev stresset og alt muligt, og fra alle vinde. Men den melankoli, der også sker, når du oplever noget traumatisk i dit liv. Du kan ikke blive kunstner, hvis du ikke ved noget om smerte. Der bliver nødt til at være, hvis det bliver fantastisk at se, at hun tør kaste sig ind i kærligheden, så bliver det kun fantastisk, hvis man kan se, at det har hun haft svært ved. Det bliver ikke fantastisk at se, at nogen plukker nogen ned, hvis vi ikke også samtidig kan se, at det at skulle stå i dilemma og skyde måske en ung mand, der er lige så gammel som mig selv, altså, det bliver i øjnene, som jo er kameraøjet, det bliver forfærdeligt. Hvor i stedet for, fuck, skyde dig, mand, og jeg kan bare knippe hvem som helst. Det rører ikke nogen. Du skal røres af emotionelle fortællinger. Så at have fokus på det emotionelle, har jeg haft fra helt lille. Og derfor undrer det mig, når jeg så... som ung mand i teater, mange folk har været skidesøde med mig. Jeg blev båret ind på hænder og fødder og forsider, og det gjorde mig faktisk, at jeg fik noget sådan social angst. De får, ej, Arns, når du bare, oh, nej, du er den nye, trylle, og folk var skidesøde ved mig. Men jeg kommer for videre, jeg er ikke vant til at være alles darling, hvad jeg var. Jeg ved godt, der er sikkert nogen andre, der siger. Men sådan var det mit lille liv. Så jeg blev bange for, hvorfor kan det godt lide, er det fordi, de ser mig i fjernsyn, eller er det fordi, de kan... men så skete der det, at jeg også blev inviteret hjem til nogen. Jeg nævner ikke nogen navne. Men en, jeg havde set op til, som, nej... Og så blev udråbt til hans afløser, og så blev inviteret hjem. Og det, for en lille dreng fra Hvidovre, så er det altså enormt stort, selvom jeg så er god, og måske er det rigtigt, hvad de siger. Og så kan jeg huske, at jeg bankede på der, og nu skulle jeg ringe på, jeg kan ikke huske, hvad der er. Og så åbnede døren med en, der absolut ikke kunne huske, at jeg kom der.
og bliver overrasket og sådan. Nå, ja, ja, det er Arnsen. Han skal have noget øl. Du er tørstig på mig. Kom ind her. Og så sad jeg hos det største idol, jeg nogensinde har haft. Set alle hans film og set fuldt ham som tænk, han fandtes. Fordi så god farrelation havde jeg måske ikke i min barndom, så det var sikkert en masse projektioner af det. Og pludselig sidder han, og så viser han VHS-klip, var det dengang, med klip for sig selv for danske film. Og jeg tror lige, at Arnsen skal jo nok have det mere, og Arnsen skal jo være... Ja, så skal jeg se den her. Der fik der en Bodil, der burde jeg også have fået for. Eller ja, vi skal lige se det. Skal ikke du lige her på... Det var en skuffelse. Ja, sindssygt. Men det siger jeg, fordi mange af de breve, jeg har fortalt, jeg får fra unge mennesker, har jo haft det ligesom mig. Hvis man så kommer ind i teateret, hvis man kommer ind i teaterverdenen, så kommer ind i filmverdenen, det er også skrevet en film om, der hedder Råt for usødet, er på Danske Biblioteker, som handler om, at nogle gange er den her længsel efter at blive skuespiller, slet ikke længselen efter at blive skuespiller, men det er længselen efter at komme ind et sted, hvor nogen ser dig. Længselen om en relation, at blive anerkendt, blive opdaget, jeg er til, og måske er jeg dejlig. Og det tror man, at findes i den verden. Det gør det ikke. Bagved alle kulisser i Matador var der gaffatape. Og der var ikke rigtig brosten. Det var noget, man lagde ud, som er tæppe, der er ret godt malet. Men det ser ud som om... Og lad os lige få en plads. Du spillede Ulrik i Matador, ja, så ser i de sidste seks afsnit. Ja. Men så det er fake fortællinger. Men det er løgne, hvis det er godt. Løgne om en menneskelig sandhed. Så det er løgn, det er gaffatape. Men det er en løgn, som vi laver med kamera og klipper og musik på, for at fortælle noget om den menneskelige eksistens. Så man får ikke et liv. Pludselig får man kærlighed og relationer, og man bliver så glad, fordi du kommer ind og møder Mads Mikkelsen, eller kommer ind på en nordisk film. Tværtimod kan du blive meget frustreret, fordi du ikke har opdaget, at det du egentlig længes efter, det er et liv.